Hej med jer. I dag vil jeg gerne lige lave et lille oplæg i forlængelse af nogle snakke, jeg har haft med nogle af mine egne atleter. Det vi skal tale om i dag, det er aero eller CDA. Så hvordan vi forbedrer vores aerodynamik. Vi tager det sådan meget, vi skraber bare lige overfladen i dag, og hvis I synes det har været spændende, så kan vi altid gå dybere ind i det. For hvis vi går til slide 2 her, og CDA, som jeg lige nævnte, så handler det her om, hvor stor vores trækareal er. Og vi vil gerne have så lavt et CDA-tal, altså et lille trækareal som muligt, fordi så kan vi køre stærkere med lavere watt. Det vil sige, for eksempel, hvis vi træder 200 watt over en Ironman i gennemsnit, jamen med en eller anden CDA på 250 eller 0,250, med en lavere CDA med de samme watt, der vil du så kunne køre 1-3 km/t hurtigere, altså med det samme power output. Jeg skal nok gå mere teknisk ind i regnestykket, men det handler altså om det her med, for eksempel hvis vi kører med en faldskærm bag os, så giver det sig selv, at så vil vi køre væsentligt langsommere, fordi at den kører og bremser os. Det samme har vi med vores krop. Vores krop er også et trækareal, der skal bryde vinden. Så det er CDA-tallet, som vi gerne vil have så lavt som muligt. Effekten. Nu ser vi den her gif på slide 3, og grunden til at jeg har taget hende med, det er fordi, at jeg tænker, at det er mange af jer, og uden at skal lyde hård, så mange af jer vil have en tendens til at køre med jeres hoveder oppe, og det giver et væsentligt større trækareal kontra når hun er nede, kan I se, hvor hun er lidt mere hurtig. Og hvis jeg skifter her videre til næste slide, så kan I se den reelle effekt af det, og det er jo ret væsentligt. 8% i CDA-reducering, og det er en wattbesparelse på 11 watt. Altså bare det, at hun har rykket hendes hoved ned. På billedet har hun også skiftet tøj, men det er altså i forhold til hendes position, der har givet den her besparelse. Og over en fuld Ironman, bare for at sætte det i perspektiv, for mange af jer vil watt og procenter måske ikke være lige så relaterbart, jamen så er det altså 9 minutter over en fuld Ironman, så der er altså masser at hente her. Hvis vi går videre til slide 4, så vil jeg bare lige kort fortælle om min egen erfaring med det. Mange af jer ved, at jeg arbejder ved siden af Kora med dem, der hedder Q-Cycle, som er forgangsmænd eller forgangsbrand inden for at skabe en cykel med så lav CDA-værdi som muligt. Altså en super aerodynamisk cykel, og det er også den, jeg selv er sponsoreret af, og også coach Lars. Hvis vi kigger på min position her for Ironman Brasilien 2019, jeg tænker, det kunne ligne mange af jer. Hvis jeg hopper videre, så vil jeg kalde det her en passiv til en moderat positionering. Fra ligesom min lænd lige over min røv op til mit hoved, der er en 25 graders vinkel. Så det er sådan en moderat positionering. Den er ikke optimal. Der er super meget at hente her. Til hvordan, hvis jeg hopper videre til slide 5, hvordan min position i dag ser ud, og hvordan den ser ud, da jeg vandt min age group i Florida og blev nummer 2 overall. Så er vi altså nede på en procent fra lænd til nakke eller top af mit hoved, omkring 3-4%, og det er jo også det, man vil kalde en ret aggressiv positionering. For en del af det her er også, at det handler om gradvist at forbedre den her positionering. Du kan ikke gå fra det slide, jeg viste før, til det slide, jeg viser nu, på 6 uger eller 5 uger for mange af jer, der skal køre Ironman. Men du kan godt lære at rykke hovedet ned, så stimulere de muskler i nakken, som det kræver. Alt det andet, det kræver, at I er mega standhaftige med jeres core-træning, super standhaftige med jeres core-træning, og I laver noget mobilisering og udstræk, så I får den her, den her evne til at bøje i ryggen. I simpelthen bliver mobile nok til og smidige nok til at kunne det. Jeg hopper videre til slide 6 her, fordi den position, som jeg lige viste jer, som jeg gik ind til Ironman Florida med i november, det var den samme, jeg kom med til Aerocamp i august, hvor Lars og jeg var nede med vores cykelsponsor i Holland i 3 eller 4 dage, for at forbedre den her positionering. Vi kørte på velodromen, og vi kørte udenfor, og det er bare for at sætte det igen i perspektiv. Der kom vi altså begge to med en super lav CDA-værdi.
Så 2 rigtig aggressive og hurtige positioner. Men det lykkedes på de her 3-4 dage at rykke min CDA-værdi fra 218 til 196. Og for at sætte det i perspektiv, så svarer det til en Ironman-forbedring på 8-10 minutter på en fuld distance. Så det er altså utrolig mange watt, jeg sparer der, uden at skulle træde hårdere. Det kræver, at jeg kan holde de samme watt i den samme position selvfølgelig, men så er det altså mange minutter at spare. Og det betyder også, at kan jeg ikke nødvendigvis holde de samme watt, træder jeg 5 watt lavere, så kan det måske faktisk stadig betale sig, fordi at man rykker værdien så væsentligt, plus at energioutputtet også vil være lavere, og det er vældig fint på time 9 for eksempel, eller time 8, i hvert fald når vi kommer ind i de længere timer. Så hvordan gjorde vi det her nede i Holland, hvis vi skal nå lidt længere ned i det? Vi skiftede min hjelm. Jeg skiftede til en Met-hjelm. Det hentede vi en lille smule ved. Og så lavede vi nogle hjuljusteringer og fandt faktisk ud af, i stedet for et 80 mm forhjul, så var et 35 mm forhjul, altså det er hvor høj profilen er, var hurtigere med et pladehjul end en 80 mm foran. Og det er jo totalt anti, hvad man er blevet indoktrineret og har lært. Men det var noget af det, vi kunne teste. Derudover, og det er pointen her, så har vi kigget meget, nu har jeg gennemgået meget fra siden af, hvad det betyder i forhold til positionering der. Her der arbejdede vi med min reach, altså det vil sige, hvor langt min arm er fremme. Og den rykkede vi længere frem, og det var simpelthen for at skabe et smallere frontareal. Jeg kan lige prøve at illustrere det her på slide 8. Hvis I ser, slide 7, undskyld. Hvis I ser på min arm over på billedet til venstre, så startede jeg ved den røde streg. Der er en rød streg, hvor at min pads sad normalt. Og så rykkede vi den frem til den grønne streg. Og det var med henblik på billedet til højre, fordi jo længere fremme din arm sætter sig, jo smallere frontareal vil du også skabe for dine skuldre. Nu har jeg markeret det til højre her, måske lidt overdrevet, fordi jeg har aldrig været så bred som de røde streger. Men jeg endte faktisk med at være væsentligt smallere. I kan også se fra det billede her foran, hvor smal mit skulderparti er, og hvordan mit hoved går klinisk ned, og som i forlængelse af ryggen. Så det var sådan, vi rykkede det, og man kan sige, der er jo mange måder at gøre det på, og det her det bliver super teknisk, og jeg vil meget gerne nå endnu mere ned i det mere. Men for de fleste af jer vil I sidde og sige, hvad kan I gøre? Og der har jeg altså taget den her illustration med, som vi startede med, og ikke noget mod mange af jer sidder super flot, og der er også nogen, der virkelig har noget at hente på det her positionering. Men her for mange af jer, der skal køre Ironman København 5-6 uger ude, der skal vi ikke arbejde med en total ny position til jer. Men vi kan arbejde med jeres hovedpositionering. Så fokuser på at få det der hoved ned så tæt på jeres arme som muligt, så I får lukket frontarealet. Det er en ting. Så kan I barbere jeres ben. Og barbere ben, det har faktisk en væsentlig effekt. Jeg har faktisk skrevet det 2 gange her, kan jeg se. Men jeg har skrevet det øverst, men så står der også hernede 20-30 watt. Og det er vel at mærke, det er nogle forskellige, der er mange forskellige undersøgelser omkring det, men fælles for dem er, at det kan betale sig. 20-30 watt, det var, hvis du kører 40 km i timen i gennemsnit per time, så er det en 60-100 sekunder per time besparelse med de her 20-30 watt. Jeg vil sige, min overbevisning er, at det er lidt højt sat, men pointen er, at det kan spare sig, eller betale sig. Det næste er fabric, altså aero sokker. Det vil sige, I får nogle aero sokker, der går næsten op til knæene, fordi fabric, eller stof, aerodynamisk stof, det glider vinden hurtigere af på, end den gør ved vores hud, på trods af, at vi er barberet. Så der er også nogle watt at hente der. Så kan I køre jeres Icora-dragt. Den testede vi i Holland, og den testede som en af de hurtigste dragter overhovedet, vi testede dernede. Så det kan vi klart anbefale jer. Derefter en aero-hjelm. Der er selvfølgelig forskellige mærker osv. Jeg er blevet fan af den her Met-hjelm. Men find en aero-hjelm, hvor man kan sige, bagenden skal ikke være for lang, hvis I ikke er vant til at køre med aerodynamisk hjelm. Men så kunne det fx være sådan en Rudy, som hun sidder med her, eller en kortere hjelm.
bare sørg for, at den er glat, og den nogenlunde går i forlængelse med jeres ryg. Og min sidste pointe, jeg tror det bliver min sidste pointe i dag, det er positioneringen, som jeg også startede med. Vi tager små skridt ad gangen. Vi er i gang med at undersøge og købe en masse testudstyr hjem, så vi kan tilbyde nogle aerotest-dage, I kan tilkøbe, komme ud en hel dag, og vi tester alt jeres udstyr, vi fitter jer, rykker jeres positionering, tester jeres hovedposition og den direkte effekt af det. Men en ting vi ved, det er, som hun sidder, det vi kalder the turtle eller skildpadden, med hovedet oppe, så skaber man bare et meget, meget større trækareal. Så det er opfordringen for den her video, og især jer, der skal i kamp her om 6 uger. De næste 6 uger, arbejde med at få hovedet presset så langt frem, og lukket det hul nede foran jeres arme. Så langt frem, at I bare lige akkurat kan kigge ud og skue frem, hvis I tager øjnene op mod jeres øjenbryn. I selvfølgelig kunne se vejen. Fordi så vil de næste 5-6 uger arbejde med den muskulatur, I har i nakken. I vil opleve, at I bliver lidt ømme af det osv. Det har en anden følelse. Men vi skal gerne have så langt ned som muligt, fordi det er gratis fart, eller rettere sagt, I bruger unødvendig energi ved ikke at udnytte det her. Jeg tænker, det var opfordringen herfra, en lille teknisk gennemgang. Som sagt, jeg vil elske at gøre det mere teknisk, hvis I er frisk på det. Kommenter eller skriv til mig, hvad I synes om det, og så kan vi altid lave noget lignende. Vi snakkes ved at beklage stavefejlen. Jeg kan se Aerosocket, det er der ikke noget, der hedder, og 2 gange Bob Ben. Sådan er det. Jeg håber, I fik de vigtigste pointer med. Jeg siger farvel her fra Italien, og nu kommer jeg snart hjem, og så ses vi den 28. til den store træningsdag til Ironman Copenhagen for mange af jer. Vi ses, venner. Giv den gas derude. Hej.